Husk på, at der er også vitaminer med aspartam i. Og hvorfor er det? Hvordan kan det være? Det er i hvert fald ikke noget, der kommer til at gavne dit barn eller til dig selv. Vitaminer er noget, som man burde indtage, men så skal det bare være aspartamfrit og kemifrit. Men du kan se en af dem her, hvor det faktisk ikke står tydeligt på produktet, at der er aspartam i, fordi man skal åbne den, men man skal folde den ud, varedekorationen fra Multitabs. Og det har jeg sendt en klage ind omkring for noget tid siden i hvert fald, hvor det ikke rigtig blev taget til efterretning af Helion Danmark, altså producenten bag. Er en fødevare, der indeholder sødestoffer, herunder aspartam eller asulfam salt, eller asulfam, aspartam asulfam, ikke forsynet med overstående mærkning, kan mærkningen ikke anses for at være i overensstemmelse med lovgivning. Ønsker du at klage over markedsføring af en fødevare, kan du sende din klage til, så kan du sende din klage ved at benytte den relevante klageformular. Så sidste gang jeg så på det vitaminpræparat, så var det ikke ændret. Så der skal man altså folde noget ud, før man kan se den, så det ikke bare står, når man vender et produkt, så normalt så kan man se varedekorationen med det samme. Det kan man ikke på det produkt der. Så husk på det, og undersøg, om der er aspartam i dine vitaminer derhjemme, eller i dine børnevitaminer, du giver til dit barn. Det er ret vigtigt, at du lige får kigget på det, fordi aspartam gør jo syg, og det er også linket til kræft ifølge forskningen. Forskningen kan du se nedenfor her, og bivirkningen kan du også se nedenfor her. Læs gerne med ind på aspartam.dk, og abonner gerne på kanalen her for at se mine ugentlige videoer. Og vi ses i den næste video.